Pludselig trådte husets grå mure frem af snetykningen. Mikkel standsede op og så sig omkring, så godt det lod sig gøre. Følelsen af stærkt ubehag var ikke blevet mindre. Da han så op, stod han lige under et af de tomme sorte vinduer. En sær lugt af angst, rådenskab og utryghed ramte ham, og han var lige ved at vende om og gå, men der var ingen vej udenom. Huset havde lokket ham helt herhen, og det ville ikke lade ham gå igen. Mikkel ønskede heller ikke selv at gå, før han havde fået de svar, han ønskede. Han mærkede, at der var øjne, som stirrede ham i nakken. Han vendte sig med et sæt, men der var intet at se. Det var et ondt blik. Mikkel kunne føle, at der var mørke kræfter i huset, som ikke ville ham noget godt. Det ville måske blive med livet som indsats, hvis han gik indenfor. I det samme kunne han høre en svag lyd, der lød som om den kom inden fra huset. Et gisp nærmest. Det lød som en dødsrallen, hvor huset havde trukket vejret en sidste gang og åndet ud igen.